Lars Krampehav har en plantage, hvor han opdyrker træer. Men det har været sjovere. Hans plantage er nemlig blevet ramt af sygdom. Ja, der er jo gået jyder i lortet jo, så kan det bare være tomt. Jyder de ikke til at slippe af med jo. Når der går jyder i et træ, falder alle grenene af, og til sidst er der kun stammen og selve jyden tilbage. Sygdommen kan også ramme mennesker. Før 1979 var der ingen vaccine, og så gik det ud over taleorganet. Men på trods af den håbløse kamp, har Lars endnu ikke givet op. Ja, man prøver at sprøjte mod lorten, men det er ikke altid, det virker jo, for de formerer sig som rotter jo. Når først der går jyder i et træ, er der næsten ikke andet for end at fælde træet og jage jyden væk. Ja, det her det er jo færdigt. Der sidder en deroppe jo. Ja, man kan godt jage den væk jo, men de render bare vidt den næste træ jo. Lars Krampehav, en mand med viljestyrke, men frem for alt en kæmpe idiot.